ved at forsøge at spille et stykke. Hvad stykke er det? Det er Hymne til glæden. Ja, det er godt, min dreng. Hvem har skrevet det? Ludwig van Beethoven. Ja. Hvornår er han født? Han er født i 1770. Det er rigtigt, så vidt jeg husker. Hvornår er han så død? Jeg ved jo det der. Tommy, når jeg spørger ordentligt, hvad jeg har et ordentligt svar. Han døde i 1807. Tommy, vi har nu prøvet at øve lidt på det stykke, vi har begyndt på sidste gang. Og du husker lige at passe lidt på her. Ja. Men vi må have lige stemme. Ja. Ja, det er meget fint. Og vi tager en citrusgang. Du har taget tyggegummi nu, ikke? Ja. Er vi klar? Tommy, det er galt med din tyggegummi. Får du så ud? Du kan nøjes med at kigge på det. Vi får den citrusskala. Ja. Og går det så rigtig godt, så får vi orkestret med, hvis vi kan få læreren til. Skal vi prøve at tage den? Ja. Kapelmesteren spiller for. Er vi klar?